Det, der er med til at præge, at man kan komme til at opleve sig ensom, det er netop, når man er afskærmet fra relationer. Og der, hvor for eksempel Magefonden peger på, at der er nære relationer, og som er med til at forstærke menneskers ensomhedsfølelse, det er, når man for eksempel ikke længere er på arbejdsmarkedet, eller af forskellige grunde ikke kan være på arbejdsmarkedet. Et aktivt arbejdsliv, den ene side, eller det at have en samlever, ægtefælle, partner, hvad det måtte være, det er egentlig 2 vigtige faktorer. Hvis de 2 dele ikke er der, så kan en ensomhedsfølelse ofte opstå. Ikke mindst inde i det her samfund, hvor man gerne altid skal være på. Man skal altid gerne være i relationer. Og det er måske nogle af det, jeg er med til at skabe min egen identitet. Så mens alle andre har travlt med at realisere deres liv i det her, fordi det er muligt for dem, så sidder jeg jo bare her. Og hvem ser mig? Og hvem oplever min situation? Der er også nogle ting og tal, der peger på og viser, at folk med en stærk ensomhedsfølelse også ofte lider under stress. Også under helbredsmæssig svigt eller sygdom. Og midt ind i det, så er der mange andre sociale forhold, der også kan begynde at dukke op til overfladen. For eksempel også, hvis man er taget ud af arbejdsmarkedet, eller føler sig ensom, og dermed måske oplever at være meget nede i tempo, at økonomien kan være dårlig, familieforhold kan være belastet, eller det bare være en eller anden form for beskæftigelse, at man er taget fra. Og det kan næsten blive den her lidt selvforstærkende dårlige spiral, at ensomheden fører en længere ind i en eller anden form for isolation. Og netop fordi ensomhed så går hen og bliver et tabu, fordi det bliver sådan, han har sagt, et parallel til det eksisterende samfund, så kan det være rigtig svært for nogle mennesker at komme til at bryde det her. Hvad kan årsagerne være til ensomhed? Ja, der kan være mange årsager. En af de største, det er måske, at ensomme, det er i hvert fald noget af det, som Magefondens rapport peger på, at mange, hvis det for eksempel gælder ældre, ikke har været gode til at knytte relationer i deres tidlige ungdom. At man egentlig oplever sig meget alene. Og det er faktisk noget, der har fulgt dem hele livet. Og når måske, hvis de har haft en person tæt på, for eksempel en ægtefælle, ikke længere er der, så bliver de meget ensomme. Og måske er det også det, der sætter sig præg hos unge i den anden ende, som jo netop er den store gruppe, at de også oplever, at der er måske nogen, der ikke ser dem. Nok kan man være sammen med mange andre, men hvem er det, der egentlig møder mig? Forældre, der måske taler til mig, men egentlig ikke møder mig, fordi de har så travlt med deres eget liv. Unge kan være på, og midt i det at være ensom. Og hvis man i det heller ikke som netop ung lærer at skabe de her relationer, så kommer det også til at forfølge en igennem hele livet. Så hvis man begynder at se lidt på, hvor vi oplever, at der er nogen, der er ensomme, og hvad der er årsag til ensomhed, ja, så er der måske faktisk ikke så langt, når man begynder at se tallene på ensomhed i de her 2 grupper. Unge mellem 16 til 29 år, og ældre fra 85 år og op efter. Der hvor en af områderne kan være til, at ensomhed får, han er så blussende effekt, det kan være ved ordet lykke. Og jeg tror, når det nogle gange kan have vanskelige vilkår, og også fra kirkens side, at begynde at tale om det, eller våge at bryde det tabu, som ensomhed kan være, så er det fordi, vi også skal tale lidt, han har sagt, mod tiden. Fordi lykke, det er at få og eje, det er at have mange relationer, det er nærmest alt det, der kan ligge ude for en selv. Og hvis man faktisk ikke magter at være i det, og næsten skal gå, han har sagt, under samfundets norm for, hvad lykke det er, så står man nærmest tilbage bekræftet i, at jeg i min ensomhed også er ulykkelig. Og det kan blive endnu en byrde, der gør, at man bliver bundet i sin ensomhed. Når mennesker de oplever at blive ensomme, så er det måske netop fordi, de bliver afskåret fra de her relationer. Men det kan også være, at man faktisk har haft alle de her goder, der holdt en op, men hvor økonomien eller venner eller andet lige pludselig forsvinder væk. Og så kommer de dybe, han har så et ønske eller begær frem i mennesket, som er næsten et grundbehov, tænker jeg, at man gerne vil være elsket, man gerne vil elske, man gerne vil være en del af noget,
og man også gerne vil bidrage med noget. Og hvis man egentlig er forsumpet i det, og faktisk ikke oplever sig hverken set, mødt eller elsket, så igen er det med til at bekræfte ens ensomhed. Derfor, hvis jeg skal pege lidt på, hvor en retning kan gå for os at bygge bro ind i det her, og for os at med til at ophæve det tabu, og hvor vi også som kirke kan gøre noget, ja, så er det først og fremmest at tage menneskers ensomhed alvorligt. Ikke bare negligere det, eller gøre det til deres eget problem, eller sige, at de bare må tage sig sammen. At de bare kan gå ud og møde mennesker. Som sagt, så kan man også være ensom, også selvom man er sammen med mange andre. Ensommes gamles værn, de har blandt andet også forsket i ensomhed og kommet frem til, at ensomhed, det er ikke at det at være alene, men det er netop ikke at være forbundet til nogen eller noget. Og derfor så har man også sat forskellige aktiviteter i gang. For eksempel bare det at mødes til café og sidde og tale sammen, hvor man oplever, der er nogen, der har sat tid til side af, bare at være sammen med mig, helt stille og roligt. Det kan være en vej ind til faktisk at bryde noget af den isolation, der kan være i menneskers ensomhed. Eller at der er nogen, der giver, hvis det for eksempel gælder ældre, giver dem plads til at tid til at kan fortælle deres liv. Hvis de faktisk ikke har nogen i deres nære miljø, der kender deres historie, giv ældre mennesker plads til at kan fortælle deres livs historie. Og nogen, der aktivt lytter, kan også være en vej ud af ensomhed. I Roskilde Stift, jeg var jo også nødt til at gå ud af min ensomhed i det her, søge lidt på nettet, for at faktisk finde ud af, findes der egentlig noget her, og hvem har også gjort noget. Og der kunne jeg se blandt andet i Roskilde Stift, at der har man arbejdet med det, har også lavet et idékatalog til, hvad kan kirker for eksempel gøre. Og for at gøre det lidt mere aktuelt også for min egen del, så da jeg var på vej til flyet i går i Billund, kunne jeg så se, da jeg sad og ventede i Billund, at der var tækket en mail ind fra en fra min menighed, som er god til at se på mennesker, der ikke altid er stærke, der både arbejder med nogen, der har psykisk svaghed, men også her med ensomme, og som skrev til mig, at sidste år, der ved et folkemøde, ikke det her år, det er da også lidt i det jyske lokale, men i Aarhus Kommune, havde man bevilget 25.000 kroner til at sætte projekter eller initiativer i gang i forhold til ensomme. De var bare aldrig rigtig kommet i gang endnu, og derfor vil jeg spørge, hvordan kan vi bruge 25.000 kroner bedst til at hjælpe ensomme, også i vores by som Aarhus. Og jeg ved faktisk ikke helt, hvad svaret det er. Nu har jeg sagt, at han får en melding på tirsdag, når jeg er tilbage på mit kontor igen. Men jeg håber faktisk også, at I kan med til at berige mig lidt i dag med, hvad skal jeg bruge 25.000 til i Aarhus til at sætte ind? Der er selvfølgelig de grupper, jeg har peget på her, men hvordan kan det komme i godt omløb? Er det at lave café? Er det at købe mennesker fri til, at de kan ud på husbesøg? Det er nogle gange det, vi præster kan have mulighed for, men som desværre i systemet i dag er blevet meget nedprioriteret, hvor man kan sidde ude og tale med et andet menneske og møde det der. Eller er det at overfor unge og give mulighed for, at de kan sidde og spille sammen, hvor bare det at være forløsende i, at der er nogen, der vil noget sammen med mig, at det kan være med til at skabe nogle relationer. Så hvis jeg skal konkludere ud fra tallene, hvor vi er, så må vi sige, at som kirke, der står vi over for et samfundsproblem. Når tallene er så høje, så er det ikke bare nogle fås problemer, eller folks egne problemer. Så har vi et samfundsproblem. Og hvis vi skal være ansvarlige som kirke, så må vi, når vi taler om samfundsproblemer, aktivt gå ind i det. Er der tabu om det, så er det vores ansvar at give de svage en røst og hjælpe dem til at finde en vej ud af det. Og der har vi, og det skal vi i en afsluttende replik, ikke mindst noget at komme med, at vi kender en himmelsk far, der ser os, der elsker os, og gerne vil, at vi skal vide, hvad det vil sige at være elsket. Så vi hver især, der hvor vi kan måske opleve os ensomme, ved, hvad det vil sige at være i ens nærhed, der altid er der. At jeg aldrig er alene i min ensomhed. Så der er noget socialt, vi kan gøre. Der er noget åndeligt, vi kan gøre. Ja, tak til Olsen. Ensomhed skal ikke negligeres. Du foreslår, at vi sætter tid af til hinanden og giver hinanden plads. Og så er der noget at tænke over for os hver især, mens vi lytter til Niels Jørgen Fogh, nemlig hvad skal Olsen bruge 25.000 kroner på til at bekæmpe ensomhed med? Værsgo. Jeg havde jo en dejlig tur. Jeg har lige landet med færgen. Og da jeg steg ombord på færgen, Bornholmerfærgen, jeg ved ikke, er lyden okay?
Okay, jeg snakker bare. Der var der en, der sagde, hej Niels Jørgen. Og det var Sune, som var præst et eller andet sted i Jylland. Og vi sad jo og så brød hinandens ensomhed og snakkede sammen under hele færgeturen. Jeg ved ikke engang, hvor lang færgeturen var. Men det var en god tur. Og så da jeg stod og ventede, der var lidt lang ventetid, fordi der var nogen, der skulle tjekke, om jeg havde noget hash med, tror jeg. Det havde jeg ikke. Så mødte jeg Søren, og så snakkede vi lidt om, hvordan vi kan være noget for flygtninge og indvandrere. Og så skulle jeg have den her bus ud til folkemødet. Og så kom jeg til at sidde ved siden af en performance-kunstner. Jeg har snakket med en performance-kunstner i dag. Så I må godt hilse på mig bagefter. Hun skal performe i morgen fra solopgang til solnedgang. Hun skal ikke spise, hun skal ikke drikke. Hun skal bare sidde og markere sit åndedræt fra solopgang til solnedgang. Og jeg fortalte, at jeg skulle fortælle lidt om tro og kirke og ensomhed. Og så fik vi en god snak på baggrund af det. Hun fortalte lidt om, hvad hun skulle, og jeg fortalte lidt om, hvad jeg skulle og hvad jeg tror på. Det har været en rigtig god tur til folkemødet. Jeg glæder mig til hjemturen. Og hvorfor har det været en god tur? Fordi at jeg mødte nogle mennesker. Jeg mødte nogen, jeg kunne dele liv sammen med. Der var nogle relationer, som allerede eksisterede, men som blev fordybet. Og der var en ny relation, som blev skabt, og hvad den bliver til, det ved man jo aldrig. Jeg sagde et eller andet til hende Dupont, som hun hedder til efternavn, performance-kunstneren. Jeg synes, jeg skulle sige noget klogt. Ja, men... Ja. Okay. Ja, jeg kan ikke se mig selv, men jeg synes, jeg skulle sige noget klogt til hende. Og så sagde jeg, at når vi alle sammen er ensomme, og jeg tror, at det at være ensom, det er noget, vi oplever alle sammen. Jeg kommer lidt tilbage til det. Så er det dybest set, fordi vi er unikke. Der er ikke nogen anden end mig, der er mig. Jeg er unik. Og selvom Olsen og jeg, vi tror på det samme, og kan dele tro og oplevelser, så kan vi aldrig komme til at forstå hinanden helt. For du har din historie og personlighed. Jeg har min historie og min personlighed. Og derfor vil jeg allerførst sige, at ensomhed er ikke bare noget, der er derude. Ensomhed, det er noget, der er inde i os. Og jeg kender faktisk ensomhed fra mit eget liv. Og egentlig så er det meget mærkeligt. Det tænkte jeg over, da jeg sad og forberedte i går. Altså, jeg har et godt ægteskab igennem 41 år. Vi har 5 børn og svigerbørn og 12 børnebørn. Det er lidt længere ned. Jamen, jeg ved ikke, jeg kan ikke selv styre den. Bare hvis så har den der. Ja. Bare væk fra munden. Du snakker bare. Jeg tror, det er mit hoved, det er noget galt med. Ja. Men jeg fortalte lidt om min familiesituation. Så jeg tænker nogle gange, min sjæl, hvad vil du mere? Og jeg tror helt sikkert, der er nogen, der vil sige, du burde skamme dig. Altså hvis nogen ikke har grund til at føle sig ensom, så er det da dig. Og alligevel, så kan jeg føle mig alene midt i familien. Jeg kan føle mig alene, når jeg er sammen med andre præstekolleger. Jeg er selv sammen med en flok gode venner. Og så tænker jeg, er jeg mærkelig? Måske. Men egentlig så tror jeg det ikke. Det sker jævnligt, at min kone og jeg, vi taler om livets udfordringer. Og lad os nu sige, at jeg forsøger at beskrive et problem på min arbejdsplads. Eventuelt et problem med en af de andre ansatte i kirken. Jeg forsøger at sætte ord på over for min kone. Og hvad nu, hvis hun ærligt siger, jeg kan mærke, at det her går der på.
men jeg kender det ikke fra mig selv. Har I ikke oplevet det? Jeg kender det ikke fra mig selv. Og det er jo sikkert rigtigt nok. Hun er bare ærlig. Men så kan man mærke det her stik af ensomhed. Og det har jeg skrevet side op og side ned på, men dem vil jeg springe over. Og så vil jeg snakke lidt om en bisættelse, som jeg havde i går. Og det var en af de her bisættelser, der gjorde ondt i nuet. Afdøde var lige blevet 61 år. Og hun var højt elsket af den mand, hun havde delt sit liv med gennem næsten 40 år. Der var også 3 sønner, som havde mistet en mor, der virkelig betød noget for dem. Og den ældste søn, han fortalte, at han nogle gange bare ringede til sin mor. De bor i samme bebyggelse i Herlev. Men nogle gange så ringede han bare til sin mor for at spørge om farvevalg. Men det var ikke derfor, han ringede. Han har bare brug for at snakke med hende. Og deres samtaler kunne strække sig over flere timer. Og jeg ved ikke, jeg kan godt blive lidt rørstrømsk ved sådan en bisættelse. Fordi i nuet, der kan det være lidt hårdt også at være præst der, fordi men jeg kan blive mere rørstrømsk, fordi jeg ved, hvad der venter den her mand, som har mistet sin elskede. Og også når jeg tænker på de her 3 sønner, som skal gå fremtiden i møde uden deres mor. Og når jeg kan blive lidt rørstrøm, så er det fordi, at den her problematik, ensomhed i forbindelse med dødsfald, du nævnte det også, den kender jeg i høj grad fra mig selv. Jeg er ikke vokset op med en tydelig udgave af den kristne tro. Jeg kom til tro på Jesus efter, at jeg havde mistet min far. Og jeg var på det tidspunkt 19 år og næsten færdig med 2G. Og jeg kan tydeligt huske, at ved min fars begravelse, så tænkte jeg skal nok komme videre. Der var simpelthen så mange ting, jeg interesserede mig for. Fodbold og fiskeri og fester. Det var bare med at komme videre. Men jeg kunne ikke komme videre. Jeg blev overmandet af en voldsom tomhedsfølelse og ensomhedsfølelse. Jeg kunne for eksempel ikke komme op om morgenen. Og jeg begyndte at drikke alt for meget, når jeg var til gymnasiefester. Jeg har tit tænkt på den her engelske alkoholiker, der engang blev spurgt, hvorfor drikker du? Han svarede, det skal jeg sige dig, det er den hurtigste vej ud af Manchester. Og mit Manchester, jamen det var jo ensomheden, det var savnet. Og når jeg drak, så havde jeg det godt i de der få timer, det varede, og så havde jeg det elendigt dagen eller ugen efter. Og det er ikke fordi, at jeg skal grave lidt dybere i den her ensomhedsfølelse, men jeg havde det skidt. Men ud af den ensomhed, der fik jeg en god ven. Og den her gode ven, han inviterede mig med på en kristen påskelejr, arrangeret af Kristelig Forbund for Studerende. Og på den lejr kom jeg til tro på Jesus. Og den her tro på Jesus betød en forandring. Og jeg ved godt, at folk i klassen, de bemærkede den ydre forandring. De synes, det var lidt vildt, at jeg begyndte at leve mit liv på en helt anden måde. Men den indre forandring var den afgørende. Og jeg kom til at tænke på det her, da jeg skulle forberede mig, fordi når vi har det her emne, kirkens kamp mod ensomheden, så er vores første tanke, at så skal vi til at lave en masse aktiviteter, caféer, fællesskabsgrupper. Hvordan skal vi bruge de her 25.000? Men, og jeg kommer jo selv i en kirke med masser af aktiviteter, og jeg har listet dem op her, men jeg vil spare jer for dem. Jeg glæder mig over alle de her aktiviteter. Og jeg tror også, at de her aktiviteter kan være med til at lindre
menneskers ensomhed. Men egentlig så tror jeg, at vi som kirke, når vi skal gå til kamp mod ensomheden, svigter hinanden, hvis vi kun er optaget af hinanden og glemmer relationen til det, som du sluttede med, vores himmelske far. Der er nogen, der siger, at Gud har reserveret et bestemt rum i vores hjerte, som kun han kan fylde ud. Og det rum, det fyldte Gud ud i påsken 1972. Og det betyder ikke, at jeg ikke har kendt til ensomhed senere. Men jeg er ved godt mod, når jeg er ensom. Fordi jeg er sammen med Jesus. Han er altid med mig. Så kirken skal kæmpe mod ensomheden. Og det gør kirken bedst, hvis den peger på, at vi er skabt i Guds billede og skabt til fællesskab med Gud gennem dåben og troen på Jesus. Og det her, det har store konsekvenser. Den her relation til Gud som kirkens grundlæggende svar i kampen mod ensomheden har stor betydning for den måde, jeg er præst på. Jeg har nogle historier, som vi måske kan komme tilbage til senere, men jeg vil runde af med at sige, hvordan jeg prøver at gå til kamp mod ensomheden i forbindelse med en begravelsessamtale. Der møder vi jo rigtig mange som folkekirkepræster. Og jeg bruger god tid, lytter til historien, men som regel, så runder jeg af med at bede en bøn. Og det gør jeg, fordi jeg tror, at bøn virker. Men jeg gør det også for i handling at sige til de efterladte, at de ikke er alene, når de sidder alene i deres hus. Eller de kommer ikke hjem til et tomt hus efter en fest. Fordi Jesus, ham kan de bede til i det ensomme hus, som de oplever lige nu. Og jeg ved faktisk om folk i sognet, som kommer i kirken i dag, at den der bøn i forbindelse med den her begravelsesamtale hjalp dem utrolig meget. Gav dem en psykologisk følelse af, at de ikke var alene, men gav dem også en lyst til at gå hen og høre mere om den Gud, som vi kan bede til og tale med, når vi bliver overmandet af ensomhed. Så det er mit første svar. Og nu skal jeg ikke sige mere, fordi det kunne være, at der var nogle af alle de her kloge folk, der også vil sige noget. Eller du vil sige noget, Niklas. Tak til Niels Jørgen Fogh også for det, du havde at sige her. Ensomhed er ikke at blive genkendt i den anden, nævnte du blandt andet. Og kamp mod ensomhed skal også være et fokus på relationen til vores himmelske far. Jeg kunne godt tænke mig at måske involvere nogle af jeres historier, jer der sidder her i salen. Måske har I haft nogle møder med nogle mennesker, som var ensomme. Måske har I selv oplevet den her følelse af ensomhed og kan spille med ind i samtalen om, hvad kan vi gøre, hvad kan kirken gøre, hvad kan missionshuset gøre for at afhjælpe ensomhed. Så hvis der er nogen, der har lyst til at dele med os andre, så række formodet hånden op, og så kommer jeg rundt med mikrofonen. Ellers ved jeg, at Niels Jørgen har et arsenal af historier, som han kan dele med os. Ja. Ja, tak for jeres oplæg. Det er da spændende. Men hvad nu, hvis jeg ikke rigtig respekterer jeres præmis for at modvirke ensomhed? Netop det der med, at der skal en tro på en Gud til, eller på en Jesus til, fordi så forsvinder ensomheden, og det er så måden at gøre det på. Man kunne næsten høre det på den måde, hvis jeg skal stille det sådan lidt skarpt op. Har vi ikke en forpligtelse til sådan på det rent menneskelige plan at modgå den ensomhed? Altså, selvfølgelig er vor Herre sat til at frelse verden, men vi er vel også sat til at frelse verden sådan ved mellemmenneskelige relationer. Det er vel fair nok at afhjælpe menneskers ensomhed, uden at blande tro ind i det. Altså er det ikke et perspektiv der, som vi som kirke også må tage på os, altså den mellemmenneskelige relation. Vi er jo sat til at frelse verden, og her tænker jeg jo, det er mere bredt end det
at komme til tro. Det er også naturens genoprettelse, og mennesker må have et godt liv osv. Er det ikke et perspektiv, som vi er nødt til at skal have ind i den her debat? Ja, der var et konkret spørgsmål. Jeg ved ikke, om I har lyst til at samle op på bolden allerede. Du tager. Ja. Altså nu kan jeg godt høre, når man taler, at man så hører lidt bedre heroppe end... Men jeg synes faktisk, at vi begge to, i den præmis, du nævner der, fik sagt, at selvom man kender den nærhed, som det er at have Gud som sin himmelske far, så afhjælper den ikke, eller altid skubber ensomhed til side. Jeg hørte i hvert fald, at Niels Jørgen sagde lige før, og jeg mener også selv, det har i hvert fald stået i mit papir, også fik sagt den del. Fordi lige så vel som, at Kristus har befriet mig fra synd, gør det så, at jeg bliver et syndfrit menneske? Nej. At Gud, han er altid min nærværende far, betyder det, at jeg aldrig kan føle mig ensom? Nej. Men det betyder stadigvæk, og det synes jeg er væsentligt, også det som Niels Jørgen er inde, også med sin egen historie at sige, at i det tomrum, jeg kan have, der kan jeg altid, han har sagt, finde en trøst i, og det vil jeg gerne gøre som et troende menneske, at der er det kammer eller det rum, som Gud har fyldt ud, og som kun han kan fylde ud. Og det kan jeg også vende tilbage til. Men det fjerner ikke alt det andet. Og derfor, som jeg også sagde, når vi har et samfundsproblem, så har vi som kirke, mener jeg, et ansvar for også at gå ind i den problematik på forskellige måder. Og der er jeg for så vidt nok altså egentlig enig med Niels Jørgen i, at det eneste svar er ikke kun alle aktiviteterne. Men som det også nogle gange hedder, det ene skal gøres, det andet skal ikke undlades. Og sådan tænker jeg også lidt her, at det betyder jo ikke, at når vi har fællesskaber, om det er i kirke eller missionshus, og man kan sidde og se en film sammen, eller sidde og spille, eller hygge, eller også under forkyndelse, hvor der er kaffe bagefter, det skal der jo helst være, også i et missionshus, at man så ikke har lukket fællesskaber, men åbne fællesskaber. Jeg kan selv, når jeg har været rundt i rigtig mange af landets missionshus, også i den egen sammenhæng, jeg repræsenterer, nogle gange tage derfra sådan en aften og tænke, hvor jeg er glad for, at jeg ikke kommer her til daglig. For sådan som i hvert fald jeg oplever fællesskabet, så var det egentlig meget lukket. Så hvis jeg egentlig var meget præget af ensomhed, vil jeg så kunne have en indgang her. Så er der andre fællesskaber ude i, hvor jeg tænker, her åndede jeg godt. Så vi har noget på det mellemmenneskelige plan, der er et vigtigt ansvar. Men derfor mener jeg ikke, at din præmis holder i, at vi ikke fik det andet med. Men det er måske bare mine ører. Altså jeg har en lige kort kommentar til det, fordi jeg vil heller ikke stå og blive vildt uenig med dig. Jeg glæder mig i sognet, når der bliver bygget fællesskab, også uden at Gud og Jesus er en del af det. Jeg er med i sådan en husbesøgsgruppe i vores sogn, og jeg har gået på en bestemt vej nu her, hele foråret og forsommeren her. Og der talte jeg med et ægte par, som flyttede ind der for 10 år siden. Og de fortalte, at vi havde nogle naboer, som arrangerede en fest for hele vejen, bare for at byde os velkommen. Der blev ikke sagt noget om Gud og Jesus, men det havde betydet rigtig meget for dem. På den samme vej, der er der så en, der er begyndt at komme i kirken, som hver mandag, eller en mandag om måneden, kører en gammel mand, som ikke vil have noget med kirken at gøre i og for sig, i hvert fald ikke kirkens budskab, men hver mandag kører hun ham til spisefællesskab, og som hun siger, han står der og venter på, at hun kommer. Han er klar. Han er 94 år gammel. De spiser sammen. De deler ikke Bibelen, men det glæder jeg mig over. Men jeg må også sige, som overbevist kristen, så ønsker jeg jo også, at de får den relation til Jesus. Fordi jeg tror, at det er den relation, vi dybest set længes efter og er skabt til at leve i. Så det vil vi også arbejde på, men selvfølgelig med respekt over for folk. Ja, nu begynder der at dukke lidt fingre op. Jamen, der var en der, men... Der var... Ja, du var først, faktisk. Ja. Jamen, jeg har bare lyst til at sige noget. Jeg er med initiativtager til det projekt i Roskilde Stift, som du faktisk nævnede i starten. Og jeg kunne bare have lyst til at give et par erfaringer videre fra det, som vi kan se. Vi har jo ikke været i gang så lang tid. Men projektet går ud på, at der er nogle sogne i stiftet, der bevidst siger, at vi vil godt arbejde med at modvirke ensomhed. Og noget af det, det første, jeg har lyst til at sige, det er, at noget af det, vi i hvert fald kan se, det er, at når man som kirke går ud og skal gribe nogle af de her mennesker, som har ensomhed som et blivende problem. Og det her, det siger jeg helt bevidst.
ensomhed som et blivende problem. Det er altså ikke den der eksistentielle, momentvise ensomhed, som du også nævner, som vi alle sammen kan opleve som mennesker, fordi det er en del af det at være mennesker. Det her, det er en blivende tilstand, og det vil sige, det er faktisk også for mange mennesker en social invaliderende tilstand. Og hvis man vil have fat i noget af dem, så noget af det første, man oplever som kirke, det er faktisk, at der opstår en slags dobbeltbarriere. For det første, den første barriere, det er overhovedet at erkende, at jeg har et problem, jeg er ensom, jeg har svært ved selv at indgå i relationer og være en del af et fællesskab. Det næste problem, det er faktisk så at henvende sig i kirken, hvis det er dem, som rækker hånden ud. Og det siger jeg bare sådan helt nøgternt, at der har vi altså udfordret, i hvert fald når vi bevæger os ud over vores egne snævre grænser, hvis menighed og så videre, at der møder vi faktisk en dobbelt barriere, som vi på en eller anden måde skal overvintre. Og jeg har ikke helt svaret på, hvordan man gør det. Mit bedste råd, det er i virkeligheden at prøve. Og så tror jeg netop også, man skal gøre sig klart, at noget af det, der er kernen i de her menneskers ensomhed, det er jo, at de har svært ved at skabe relationer. Så det vil sige, at det her med at arrangere et eller andet, hvor nu sætter vi dig ned sammen med nogle andre, værsgo og tal med dem hen over kaffen. Det kan man godt glemme, for det er jo lige præcis det, man ikke magter. Og så sidder man bare der og får faktisk endnu en oplevelse af nederlag. Så der bliver man altså nødt til, som du også nævnede, tror jeg, at arbejde med sine fællesskaber og finde ud af, hvordan tager vi mennesker ind, hvordan skal vi være sammen om noget. Fordi det kan være nemmere end bare at skulle snakke sammen. Så det var bare, undskyld lidt langt, men det var bare for at give et par erfaringer. Fint. Ja, vi samler lidt op her. Hvis I har kommentarer til det, så skriver I ned, og så kommer vi tilbage. Jeg synes egentlig, det er meget godt i forlængelse af det, du siger, at i vores kultur, der er der enormt meget fokus på ekstroverte mennesker. Altså de udadvendte. Det er dem, der er fokus på. Det er dem, vi ser i medierne og alle mulige andre steder. Og det tror jeg egentlig også, der er i vores kirkelige sammenhæng. Der bliver enormt meget fokus på de mennesker, som er udadvendte. Hvordan modvirker vi den kultur, så dem, som ikke er så udadvendte, også får den plads, også bliver set, også bliver rummet i vores fællesskaber? Der var i hvert fald noget konkret at tage fat på. Vi fortsætter lige. Jeg tager en enkelt mere her. Carsten Hjort Petersen. Jeg er meget med på betydningen af at arrangere noget og lave projekter og konkrete initiativer, og vi også som kirke og menighed, laver tilbud i sognet osv. Men jeg vil gerne slå et slag for det, vi individuelt set hver især kan gøre. Det er utrolig vigtigt, at der skabes et syn for, at det afgørende, det er jo det lidt, jeg kan gøre. Om det så bare er et ensomt menneske, jeg kan være noget for. Der tror jeg, 2 ting betyder noget. Jeg tror, at forbilledet betyder meget. Det betyder meget for børn at vokse op i hjem, som har gæstfrihed, som en værdi, og man hjemmefra møder den indstilling, at vi er her også for nogle andre, og der er også plads til skæve torvalg og sådan nogle ting. Så tror jeg også, det betyder noget rent forkyndelsesmæssigt, at det er noget, der tages med ind i forkyndelsen som en meget praktisk konsekvens af, at Kristus er blevet vores herre og ven. Så skal vi, så er vi forpligtet til os som disciple at gå ud. Og der er det noget så lavpraktisk som at tage telefonen og ringe til en person. Jeg har selv et menneske i mit netværk, en person, som lider af en svær, alvorlig psykisk lidelse. Og som du netop siger, han tager jo ikke initiativet og ringer til mig. Men jeg gør det så en gang om ugen. Og der kan man godt sige, hvad nytter det? Det store folkehav, det nytter måske ikke noget. Men jeg har det oplevelsen af, at han er blevet lagt på min vej. Og så er det min opgave år efter år at løfte telefonen en gang om ugen. Og være med til at bryde lidt af hans ensomhed. Og der tror jeg, vi skal have syn for den halve times betydning. Og frem for at blive fuldstændig overvældet af de mange statistikker og sådan noget. Vi kan hver især gøre en forskel i et enkelt eller nogle få menneskers liv. Og de 25.000, kunne du bruge dem, Olsen, på at få folk motiveret for at gøre noget individuelt hver især, så har du en lang længere virkning af det, end at I laver nogle projekter, som løber tør for penge om 12 måneder.
Ja, jeg har ikke glemt dig, men nu giver vi lige mulighed for, at de to herrer heroppe kan komme til ord. Vi har hørt lidt om mennesker, der generelt har problemer med det sociale, blivende ensomme. Vi har hørt lidt om, eller vi har et konkret spørgsmål, hvad med de introverte? Og så har vi en opfordring her til, at vi hver især personligt gør noget. Jamen det der med de introverte, altså jeg er ikke selv specielt introvert, men jeg har læst en bog om introverte. Susan Cain, som jeg gerne vil anbefale til videre læsning. Og det som hun siger, det er jo det samme som du også siger, at i vores del af verden dyrker vi det ekstroverte. Hun siger også, at vi faktisk er overbeviste om, at dem, der er gode til at formulere sig, og dem, der er smilende og udadvendte, de er lidt mere intelligente end andre. Og det lider introverte under. Så hendes bog er lidt et opgør med det, og et forsvar for de introverte. Og det er meget sjovt, du nævner det, fordi hende kunstneren, som jeg talte med, vi kom også til at snakke lidt om ensomhed, når man er ekstrovert, og når man er introvert. Og det er jo ikke sikkert, at du vil være enig i det, jeg siger nu, men jeg sagde til hende, at hvis man accepterer, at man er introvert, og det ikke er noget værdiladet, og være lidt stille og tilbage, sådan trukket, så er det faktisk lettere at være alene, end hvis man er meget ekstrovert og konstant lever af andre menneskers feedback. Men igen, så tror jeg det samme, som du siger, at der skal en gang imellem sættes lidt ord på det. Jeg havde et seminar på en lejr, vi havde i kirken, hvor jeg havde sat det her ekstrovert-introvert emne op, og hvor vi snakkede om det, og havde en runde, og der var 20, som skulle grade sig selv, og det var stort set, hvad vi nåede. Men det blev forløst, fordi vi fik en forståelse for, at vi er forskellige. At der var nogen, der fik frihed til at sige, at når jeg trækker mig, og når jeg går tidligt i seng, så er det ikke fordi, jeg ikke gider at være sammen med jer andre, men det er fordi, jeg er introvert. Så ja, jeg tror, det er det, jeg vil sige. Olsen? Jeg tror, altså det her med skamfølelsen, som du er inde på, og hvornår man er vellykket, at det spiller en rolle her. Og når du nu peger på i det her samfund og så videre, så er det jo alle de der ydre indtryk. Hvad er det, der er den rigtige måde at være på et samfund, der også spiller ind? Og så er det igen en dynamo ind i hele den der følelse, man kan have og selvforstærkende. Jeg kan også kun anbefale den bog, som Jørgen han peger på. Mange vil nok tænke, at jeg er meget ekstrovert. Når jeg tager de der analyser, Myers-Briggs og hvad ved jeg, på en god dag, så ligger jeg lige lidt til den ekstroverte side. På de fleste dage, så ligger jeg lidt på den introverte side. Så fik jeg en kone, som nok var noget mere udpræget introvert end mig. Det var grund til at læse en bog, for at blive klogere på, hvordan kunne jeg være en god mand for hende, i forhold til, hvornår lader man op, og alle de der andre ting, der nu er. Og jeg er meget enig i, at det handler meget om, først og fremmest anerkendelsen af, at det er sådan, det er, acceptere det, og hvordan kommer jeg ud derfra. Hvis vi så skal lidt ind på, hvad kan så altså for eksempel en kirkes ansvar være, jamen så er det, at vi faktisk også tør at bryde noget af det også ind i samfundet. Der hvor jeg til daglig er præst, også daglig leder for en stab på en halvsnits mennesker. Var jeg med til at ansætte en sekretariatsleder sidste år, som bestemt ikke er ekstrovert. Det har vi haft før, og en spredebasser, og alle de der ting, det giver, og som næsten alle målt ud fra, det skal vi også have nu. Og det finder jeg også ud af nu, efter lidt års tid også, hvad påvirker det sådan en person i forhold til alle de forventninger, folk har, hvor jeg mener, at vedkommende har nogle helt andre styrker, og hvor vi nu sidder her i sidste uge og har mus-samtaler og så videre, og prøver at hjælpe til at se, at jeg har ikke lyst til, at han skal lave sig om i forhold til, hvem han er, men prøv at pege på alle de styrker, han har til vise synlighed, vise de initiativer, så vise, hvad det er, der kan foldes ud i ham, så vi tør at bryde ind. Det gør, at den anden, jeg er ansat her tidligere i år, efter det stykke tid, jeg har ikke hørt det selv, man får nogle gange kun omveje, hvor en sagde, hvor jeg er glad for, at du også er her, så kan jeg også se, at der er plads til, at man kan være ansat som en introvert type i en menighed, der især unge og dynamisk som vores, hvor der altid skal være gang i den. Og der synes jeg, det er vigtigt, at vi netop også tør at placere forbilleder. Ja, vi sender mikrofonen lidt rundt igen. Der var et indlæg heroverfra. Det er rigtigt, som Bækgaard siger, at det er et samfundsproblem.
Det er et kirkeligt problem. Det er et menighedsproblem. Og jeg vil godt sige, at vi kommer fra Gilleleje. Og det er sådan et sted, hvor der er hundredvis af mennesker, der ikke kan komme ind i kirken. De gør da ikke forsøg på det. Men for et halvt års tid siden, der startede menighedsrådet, som min kone sidder i. Jeg sidder ikke i det. En café. En saunagårdscafé. Hvor der kommer en 30-40 mennesker hver gang. Det er ikke de samme, der kommer. Der er vel 20 forskellige. Der er en udskiftning på en 20 stykker. Og det er for mig en af måderne til at nå nogle af dem, der er ensomme. For der er mange ensomme i den gruppe. Og vi prøver at følge dem op. Det er bare lige sådan helt konkret. Andet, jeg vil sige, det gjorde meget dybt indtryk på mig, det du fortalte, Niels Jørgen Fogh, med den bisættelse, du har været til, eller begravelse. Hvor jeg tænker på, hvor langt kan vi gå som kristne, som kirke, når vi har en fornemmelse af, at ensomheden er på vej. Jeg kunne godt tænke mig, at man sådan havde et skema for, men det ved jeg godt, det er umuligt. Hvor langt kan vi gå? Vi kender jo alle sammen nogen, der er ensomme, som ikke har nogen bagefter. Hvor langt kan vi tillade os at gå som menighed? Og kan vi overhovedet tillade os ret meget? Men jeg kunne godt tænke mig at sige, hvor langt kan vi gå, inden det bliver måske lidt for pinligt? Der var et konkret spørgsmål, det må du lige skrive ned på. Og, jamen, jeg vil godt... Skal du skal lige vente. Jeg får lov til at tænke lidt, det er godt. Jens Ole Christensen, vi diskuterer jo sådan set ikke en uenighed her. Vi prøver at trænge ind i et problem i fællesskab. Og jeg har siddet og tænkt noget på en ret ukirkelig person lige nu, nemlig Tove Ditlevsen, som et sted skriver, at det vigtigste i livet er vi altid alene om. Og det hun vil sige med det er, at sådan, den eksistentielle ensomhed, for nu at bruge det der fine ord, det er ikke noget momentvis, det er der hele tiden, helt inde i centrum. Og måske kan en faktor i at hjælpe hinanden ud af ensomheden være at anerkende, at den grundlæggende ensomhed hjælper vi aldrig hinanden ud af. Den skal vi hjælpe hinanden til at leve med. Så kan vi hjælpe hinanden på nogle af de andre, eller den grundlæggende ensomhed skal vi leve alene med. Og den er et vilkår. Så er der nogle af de andre elementer af ensomheden, vi kan hjælpe hinanden med. Ja, så nu får du lov til at svare på det konkrete spørgsmål, Niels Jørgen. Jamen, jeg ved ikke, om jeg kan svare på det, men hvis vi skal tage udgangspunkt i den bisættelse og samtalen med den familie, så siger jeg jo ikke, lad os alle bede. Jeg spørger pænt, banker på og giver dem mulighed for at sige, nej tak, vi er ikke så religiøse her hos os. Det siger de næsten aldrig, stort set aldrig. De siger næsten altid, det vil vi gerne. Og den bøn skaber psykologisk et eller andet. Altså den her ægtefælle og de her 3 voksne sønner, de begyndte at græde. Meget mærkeligt. De skammede sig ikke over det. Og jeg har prøvet det så mange gange, så vi tog ret afslappet på det. Men en forbøn, og det at vi kan dele vores smerte med Gud, tror jeg rammer noget meget dybt. Så tænker jeg også lidt på det, du sagde der med blivende ensomhed, og det er svært at sætte folk sammen. Og det som vi jo, jeg har aldrig selv været med i en sorggruppe, men jeg tror, det er rigtigt, når man skal bringe mennesker sammen, som står i den her udsatte situation, så skal det være en form for program. Der skal være en form for guidning. Så vi har sådan et par sorggruppeledere. Men det, som vi jo oplever hos os, det er dem, der går ind i en sorggruppe, fordi
De har et program, de har en sorg, de har en historie, som de fortæller. Den gruppe er med til at bryde noget af ensomheden, så de kommer videre. Men jeg er helt enig med dig i, selvom det er et stykke tid siden, du har sagt det, at det er bare at sætte folk sammen. Det er ikke altid, det gør så meget. Der skal være et eller andet indhold. Og en sorggruppe, det tror jeg meget på. Det må jeg sige. Vi har i hvert fald gode erfaringer med det. Og efter sådan et sorgforløb, er der også mange, der begynder at gå i kirke, og måske endda komme ind i en mindre gruppe og opleve venskab. Det var vist langt nok svar. Eller hvad siger du? Jo, det var tilstrækkeligt. Tak for det. Tak for det. Er der flere indlæg til... Ja, der sidder en enkelt hernede. Ja, jeg har lyst til at sige, at jeg er musiker og sanger, og har været rundt i rigtig mange år og spille for mennesker. Og oplever meget, at jeg er optaget af det rum, hvor mennesker åbner deres hjerter sammen. Jeg føler, at ved rigtig mange af de gamle danske sange, så har vi et fællesskab, som vi så kan gå ind i. Og det er selvfølgelig også det, som kirken på en måde har villet gøre. Jeg har bare aldrig kunnet genkende noget, når jeg har været inde til gudstjenester i kirker. Og det, når du så siger det der med, at Jesus, så fandt du Jesus, så føler jeg straks, Gud, det kan jeg næsten ikke rumme. Men på min rejse, så er jeg også, når jeg er kommet ind i nogle kriser, ligesom du siger, at din far døde, jeg blev skilt, så blev jeg nødt til at finde frem til et sted, hvor der var noget inde i mig, der fandt en tro. Og det så har så ikke været Jesus, at jeg så sidenhen har fundet ud af, at noget af det, som Jesus står for, faktisk minder skræmmende meget om. Interessant. Hvorfor kunne det ikke være sådan, at kirken på en eller anden måde kunne forstå, at formidle, at det skulle ikke være så forskelligt? Og min generation er nok meget selvhjælpsbøger og den her slags ting, og jeg møder meget hos præster, at det er sådan uforeneligt på en eller anden måde. Altså sådan lidt, ja, de har jo ikke forstået det endnu. Men tingene ligger jo ikke så langt fra hinanden. Og når jeg optræder og spiller for folk, og jeg kan bare mærke, at folk sidder fuldt koncentreret og lytter til teksterne og forstår budskaberne og åbner deres hjerter og går ud med et eller andet, som måske på en eller anden måde ikke er særlig defineret. Det er måske svært at starte en diskussionsklub bagefter og forstå, hvad var det, vi oplevede. Men det er vel på en eller anden måde det, vi skal ind i kirkerne og opleve. Det er vel, altså, og jeg ved ikke, om det er ceremonierne, eller op og ned og stå, eller alle de der gamle ting, som gør, at man får et lidt træt slør. Sådan føler jeg det. Hvor ørerne bliver langsomt lidt lukket. Og så hører man ikke alle de der smukke tekster, som er i salmerne, som ligger alt det der vigtige kulturarv. Og jeg er jo også af en generation, som lige pludselig ikke har særlig meget ryggrad mere. Fordi vi kender ikke teksten, vi kender ikke ordene. Og det er jo bare sindssygt vigtigt, hvordan kan vi komme ind i et rum og få åbnet ørerne igen og forstå det. Og jeg tror på en måde, det er musikken. Jeg ved ikke rigtigt. Selvfølgelig gør det. Jeg ved ikke, om der var et spørgsmål i det, men jeg havde bare lige noget at sige. Er der flere indlæg til samtalen her på falderebet? Det er de korte indlægstid. Jeg tænker lidt på nogle gange, når vi snakker om fællesskab og samvær, så har vi en tid, måske mest for de yngre generationer, som har rigtig meget digitale medier. De har hele tiden telefonen, de har Facebook, Twitter og hvad vi ellers har, og kan bevæge sig i faktisk utrolig mange grupperinger på et sted, når vi er samlet. Kan vi skabe modkultur på det på en eller anden måde? Kan vi få skabt en fællesskab der, hvor vi er, hvor vi så kommer måske dybere ned i det fællesskab, så vi ikke lige pludselig sidder overfladisk i 7 forskellige fællesskaber på en gang. Så er jeg med i ungdomsforeningen, så er jeg med i fodboldklubben, så er jeg lige med i håndboldklubben, så er jeg lige med i spejderlivet, så er jeg lige med på en gang, fordi jeg har det hele lige her i hånden i min smartphone. Kan vi
skabe den, så vi måske kommer lidt dybere ned i det fællesskab, og dermed ikke møder måske ensomheden, men får et større fællesskab. Det er dig, der er den unge. Ja, der var både noget omkring det her med at genkende sig selv i kirkerummet, og genkende noget af menneskets dybde, og så var der noget omkring sociale medier, og hvordan det hele spiller ind i alt det her. Og det er jo, vi er på falderebet nu, så det er de korte svar, der skal komme her fra de to herrer heroppe. Jamen, jeg vil godt... Jeg synes jo, at du deler et eller andet fra dit liv, og en oplevelse, som du har haft af at gå i kirke, og det gik hen over hovedet på det, eller forbi hjertet, eller hvordan man nu skal udtrykke det, det siger der noget til mig om, at vi gør det ikke godt nok. Vi er måske blevet løsrevet lidt for meget fra folks virkelighed. Så det må vi arbejde med på en eller anden måde. Og et sted at begynde, det er jo vel der, du begynder at dele lidt af din historie og din oplevelse af, hvad der skaber fællesskab. Og vi har delt noget af vores historie, og så håber, at vi kan mødes et eller andet sted. Og så vil der nok være noget, vi er enige om, at fællesskabet og det, der skabes af musik og sang, det er en vigtig del. Der vil måske også være noget, vi bliver uenige om. Og altså, jeg vil jo sige, det er Jesus, der er vejen til fællesskab med Gud, og det vil jeg jo argumentere for. Men vi kan godt mødes. Og netop når det gælder fællesskab og ensomhed, så tror jeg altid, vi kan mødes til en samtale. Fordi som Tove Ditlevsen åbenbart har sagt noget om, så er det, det er noget eksistentielt. Det er noget, vi er fælles om på en eller anden måde, i mere eller mindre grad. Og så kommer vi til medierne. Og det var ligesom givet, så jeg skulle den vej hen ad der. Og det blev jo meget kort, uden alle nuancerne, fordi tiden er til det. Men altså selv i de fællesskaber, der kan være på de sociale medier, de grupper, der kommer op og stå der er ensomheden jo netop også. Fordi at et fællesskab, ligesom i det større fællesskab, kan du dække dig bag rigtig meget. Og præmisserne for, hvordan man taler sammen, kan også være, at det kan komme til at køre på overfladen, og Facebook, det er altid de gode historier. Og så er vi inde tilbage igen. Hvis ikke jeg er vellykket, er jeg så egentlig god nok, og kan jeg være med her, ikke? Så jeg tror, det er flyttet meget over, han har sagt i hånden, og have fællesskabet der, det løser ikke for mig at sige, det der noget af grundudfordringen, når det gælder ensomhed, det er der nogen, der ser mig? Er jeg elsket? Er jeg mødt lige netop der hvor jeg er? Det, der egentlig brænder sig på i mit liv, er der nogen, der har tid til at stands op og høre mig, og noget af det, som Niels Jørgen var inde på her til sidst. Så man kan sige, at den sociale medieverden kan skabe nogle fællesskaber, der lidt her nu kan hjælpe nogle mennesker, måske i en ensomhed, hvor de ikke er alene, en telefonopringning, en snak den vej. Men jeg tror ikke på, at det hjælper egentlig det, der er ensomhedens udfordring. Er jeg mødt? Er jeg elsket? Er der nogen, der har tid til mig? Det blev de sidste ord. Tak for det. Vi har fået nogle konkrete indspark, hvad vi personligt kan gøre. Vi har fået nogle konkrete indspark, hvad Kirke og Missionshus kan gøre. Olsen har fået nogle konkrete indspark til, hvad 25.000 kan bruges på. Det håber jeg. Tak til Niels Jørgen Fogh, og tak til Hans Ole Bækgaard, og tak til alle sammen. Der er kaffe på kanden, og der er småkager og slik. Og der er et nyt indlæg i den offentlige debat her kl. 17.30, hvor emnet er religionsfrihed, ytringsfrihed og god tone.